Hvad så fuckings? I dag, der havde jeg lige lyst til at lave en vlog, og mit hår det sidder mega fucked. Men jeg vil bare komme med lidt info, og undskyld. Men det er min lillebror, han er lidt fucked up. Og nu kæft, Sigurd. Sigurd, du ved godt, det her det kommer op på YouTube. Så bliver du kendt som den mest seksuelle lille bit dreng på hele kloden. Nej. Prøv at se, det er min parkour herinde. Okay. Men jeg vil snakke om lidt info. Eller hvad? Bare glem det. Jeg keder mig fucking meget, mit hår sidder helt vildt fucked up. Så kan det jo ikke blive meget bedre. Og jeg synes, det var dejligt vejr. Så gik jeg op til min høns. Og så fik jeg da lige lyst til at lave en vlog. Bok! Ja, sådan er det jo. Men så går min mor over og snakker i mobil. Men i dag, der vil jeg fortælle jer lidt om den der playlist, som hedder Lidt Musik. Inde på min kanal jo. Og på den playlist, der er der jo sådan, der er masser af fed musik og sådan noget. Men altså, det er jo ikke ens betydende med, at det kun er musik. Fordi der er også mange mountainbike og crossvideoer, hvor der er fed musik på og sådan noget. Men der er sådan et par stykker, som jeg ikke synes, at der er så fed musik på. Men grunden til, at jeg har lagt det derind, det er fordi, at jeg kører selv motocross, og jeg elsker også at køre mountainbike. Jeg er helt vildt glad for min mountainbike. Det er rigtig fedt. Og så vælger jeg bare at smide det op, fordi at jeg elsker at crosse mountainbike. Det er så dejligt. Gok. Nok om de høns, tror jeg. Det ved jeg sgu ikke. Men nu var det ved at blive sommer og sådan noget. Eller det er først ved at blive sommer. Tror jeg da. Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, hvad måned det er. Det kan jeg ikke sige. Men nu var det ved at blive sommer. Her om ikke så lang tid. Så tænkte jeg, at jeg vil fortælle jer, hvad jeg skulle i min sommerferie. Yay! Det var rimelig grineren. Men mig og ham der, min mærkelige lillebror, vi skal til Italien. Jo, og det skal nok blive fucking fedt. Og det er bare sådan, yes. Wow! Det skal nok blive mega hyggeligt. Men så skal vi ikke se de her søde høns i lang tid. Hvis jeg hej til. Sådan er det jo. Og jeg tænkte lige på, hvorfor ikke fortælle jer, hvad... Ja, han er lidt fucked up. Hvilket mit hår også er. Men ja, jeg tænkte sådan lidt, det kunne sgu da være mega fedt at fortælle jer, hvad jeg skulle i sommerferien, fordi at sådan lidt, så kunne det også være mega fedt, hvis I skrev ned i kommentaren, hvor I skulle hen, eller hvad I skal. Som om I skal blive her i Danmark, eller hvor I nu er. Og sådan lidt. Det kunne da være mega fedt. Så det var sådan set det for i dag. Like videoen, del og hele lortet, hvis det er det, du har lyst til. Ja. Vi ses næste gang. Hej hej.